Okay, hvor langt har du kørt? 357 meter. Hvad var gennemsnitsfarten? Ved gennemsnitsfarten er 10,3 km i timen, og en maksfart på 13,1 km i timen, og et samlet tidsforbrug 2 minutter og 4 sekunder. Så det er og lidt... vores ur fortæller os, at vi har brugt 12 kalorier, hvilket jeg ikke kan tænke på. Nej, det er hvis du cykler. Ja, du bruger lidt mere energi på det her. Finder sin højde af 27 meter. Fantastisk. Det er lidt frost. Den er lidt kold. Meget kold.